Hej 4. klasse. I skal lave en boganmeldelse derhjemme. I har fået 3 ark med hjem. I skal udfylde den i hånden. Og det her, det er en video, hvor I måske kan få svar på nogle af de spørgsmål, der dukker op, når I skal udfylde den. Og hvis I ikke kan få spørgsmål ved at se den her video, som I jo kan se lige så mange gange, I har lyst til, så spørger I selvfølgelig bare op i skolen. Jeg viser den her på skærmen, så I bedre kan følge med, men I skal som sagt lave den i hånden. De første ting her, det er sådan nogle formelle ting om bogen. Bogens titel, bogens forfatter, bogens forlag, det er det der firma, som vi talte om i forbindelse med Garmanns Hemmelighed. Hvilket firma har udgivet bogen? Det kan for eksempel være Gyldendal eller Høst og Søn, det er nogle meget almindelige forlag. Så skal I også finde ud af bogens udgivelsesår. Det er hvilket årstal er bogen fra. Nogle af jer læser måske en bog, som stadigvæk er rigtig god, men som faktisk viser sig at være ret mange år gammel. Og andre de læser måske en helt ny bog fra 2014. Og så skal I ind og se på bogens sidste side, og så se, hvor mange sider er jeres bog på. Nogle af de her ting vil man tit kunne finde på forsiden. Her har jeg en fuglebog, og her kan man finde titlen. Man kan også se forfatteren, han hedder Lars Geil. Og vi kan også se, at forlaget her, det hedder netop Gyldendal. Det er ikke altid, man kan finde alting på forsiden, men man kan helt sikkert altid finde det inde på titelbladet. Man bladrer lige et par sider ind i bogen. Nogle gange er det lige med det samme. Man skal finde sådan en side, hvor der står en masse ting med småt. Her kan man se, hvilke år bogen er fra, og man kan også se forlaget, hvis det ikke står på forsiden, forfatterens navn, og selvfølgelig titlen. Men titlen står jo nok på forsiden. Den her er også en rimelig ny bog fra 2010. Titelbladet, da vi læste Garmanns Hemmelighed, det så jo sådan her ud. Det har vi kigget lidt nærmere på. Og hernede så står alle tingene med småt. Med småt står der hernede i bunden, at Garmanns Hemmelighed, den er fra 2011. Så det er også en rimelig ny bog. Så ind og læs titelbladet, og find de her faktating, og find ud af, hvor mange sider er jeres bog på. Det næste, I skal, det er, at I skal skrive et referat af bogen. I har jo lige lavet et kort resumé af Garmanns Hemmelighed. Og i det her korte referat, det er faktisk det samme som et resumé. Forskellen er bare, at et referat må godt være lidt længere. Så hvor resumé kun skal have det aller vigtigste med om, hvad bogen handler om, så må et referat godt have lidt mere med. Jeg har lavet linjer til jer, og det er det, som referatet cirka skal fylde. Det må ikke fylde mere end de her linjer, og I skal cirka op og få det til at fylde det. Så har I lavet det her korte referat, jeg gerne vil have til. I kan læse nogle af de her spørgsmål, for at finde ud af, hvad kunne jeg skrive i mit referat, men ellers så tænk på, hvordan forklarer jeg nogle andre, hvad bogen handler om, med mine egne ord og i hele sætninger. Husk at sætte punktum, og husk at begynde med stort efter punktum og i egenavn. Så kører vi lidt ned i bograpporten her. Nederst på anden side, der står der genre. I skal simpelthen finde ud af, hvad for en genre er den bog, I har læst, og som I skriver boganmeldelse over. Min fuglebog, det er det, man kalder en faktabog. Det er ikke forfatteren Lars Geil, der har fundet på en historie her. Det her, det er de ting, vi rent faktisk ved om fugle. Jeg tror ikke, nogen af jer har læst en faktabog, som I skriver boganmeldelse om. Jeg tror, de fleste af jer har læst en fiktiv bog, hvor forfatteren har fundet på en historie. Ligesom i Garmanns Hemmelighed, hvor Stian Hole, han har fundet på en historie om Johanne og Garmann og Hanne. Udover om I skal finde ud af, om det er en fiktiv bog eller en faktabog, altså om det er en opdigtet bog, eller om det er en bog om virkelige ting, noget der passer, så skal I også finde ud af, om det for eksempel er en spændingsroman, eller en kærlighedsroman, eller er det fantasy, eller er det en gyser, og mange andre genrer kan I vælge imellem. I må ligesom alt muligt andet ikke kun bare skrive en gyser, I skal også forklare, hvorfor I synes, det er det. Det kan være, at I skriver, at det er en gyser, fordi der var de og de uhyggelige ting med, og da jeg sad og læste den, der havde jeg det sådan her. Der sad jeg faktisk og blev ret bange.
Så havde man det sådan, så er det i hvert fald helt sikkert en gyser, man har læst. På den sidste side i jeres boganmeldelse, der står der tema i toppen. Temaet, det er ikke, hvad bogen handler om, ligesom referatet eller resuméet. Nej, det er, hvad drejer bogen sig om? Hvilke ord kan man sætte på og sige, at bogen drejer sig om? Hvis man for eksempel har sagt, at det er en kærlighedsroman, så er jeg ret sikker på, at et af ordene, man kan skrive her, det er kærlighed. I Garmans hemmelighed, der kan vi faktisk skrive ord som, at bogen drejer sig om venskab, fordi den faktisk drejer sig rigtig meget om venskabet mellem Johanne og Garman. Det er ikke noget, vi får direkte at vide i teksten, det skal vi sådan selv finde ud af mellem linjerne. Det kan også være, at vi finder ud af, at den drejer sig om noget jalousi mellem Johanne og Hanne, noget søskendes jalousi. I kender garanteret godt den digt eller sang om Jens Vejmand. Der kan man sige, at Jens Vejmand, digtet eller sangen, det handler om en mand, der sidder i vejkanten og hugger sten. Og i slutningen af digtet, der dør han, og på hans grav, der placeres et simpelt trækors. Men det, som digtet eller sangen i virkeligheden drejer sig om, det er noget større. Det drejer sig nemlig om, at Jens Vejmand, han var en fattig mand, så det drejer sig om forholdet mellem rig og fattig, dengang han levede, og om den uretfærdighed, der var mellem det. Så havde man læst Jens Vejmand, så kunne man skrive rig og fattig her på første linje, og på anden linje kunne man skrive uretfærdighed. Så I skal ind og finde ud af, hvad er det for nogle ord, nogle 2 ord, jeg kan sætte på min bog eller min roman. Så skal I skrive jeres egen mening om bogen. Og her, ligesom alt muligt andet, så er det ikke nok bare at skrive, at jeg synes, det er en god bog. I skal også lige begrunde og forklare, hvorfor I synes, det I gør. Jeg synes, det er en god bog, fordi. Og så skal I farvelægge, hvor mange stjerner I vil give bogen. Og skrive jeres navn til sidst. Så hænger vi dem op i klassen, og hvis man nu har givet sin bog mange stjerner, så kan det være, at nogle af de andre får lyst til at læse den samme bog, når de læser jeres boganmeldelse. Jeg glæder mig til at få jeres boganmeldelse senest på torsdag den 5., så jeg kan nå at rette dem, før jeg stopper i praktik. Men hvis I er færdige med den før, så afleverer I den bare før. Rigtig god fornøjelse!